minute. Velkommen til Stormester. Mit navn er Lasse Remmer. Jeg er Stormesteren. Så det er mig, der har forlangt af en flok konkurrenceløste eller entertainere, at de skal løse nogle opgaver, som jeg har fundet på. Og det er først i aften, de finder ud af, hvordan de andre deltagere har løst de præcis samme opgaver. Skulle vi ikke hilse på dem? De er manden, der bor i Niklas Bentners barndomshjem. Det har nu ikke gjort ham bedre til at spille fodbold. Christian Fuglendorf. Der er cirka 1000 km fra Paris til Berlin. Der er omtrent 20 km til hendes hoveddør. Lina Rafn! To ting forbavser mig altid ved denne herre. Hans udseende og hans dame, Nikolaj Stockholm. Ved siden af ham en mand, der er lige så sjov som hans hår højt. Ruben Søltoft! Er vi ikke alle blot statister i hendes liv? Julie Ølgaard! Men tilbage til mig. Udover at være en fremragende komiker, et rigtig fint menneske og en leder af rødvilde sjæle overalt, så er jeg også bare et menneske. Og som alle andre mennesker, så holder jeg af at se kreative mennesker knokle med forholdsvis simple opgaver. Det er det, vi kommer til igen i aften. Og så kan I jo sidde derhjemme og se, om I kan gennemskue en mere original eller måske en den bedre, hurtigere løsning, end de fem deltagere finder på undervejs. Det er mig, der dømmer, hvad de gjorde, hvordan de gjorde det, og nogle gange også, hvad de slet ikke har gjort. Og mit ord er det absolut sidste. Ved min side, som altid, manden, der bærer mig igennem programmet i nærmest grøftehøjde, Mark Løf Hæver! Jeg har slået dit navn op. Jeg konstaterede, undskyld, jeg fejludtalte det i sidste uge. Dit navn udtales Mark Løf Hæver! Det er sådan, man udtaler det. Og Løf Hæver, nu lang tid siden, jeg er fransk. Men det betyder, ret mig, hvis jeg tager fejl, feberen. Nej. Jo. Jo. Ja. Ja, det gør det. Hvad, du tøver en lille smule. Hvorfor det? Altså, jeg skulle mene, at Lefebvre betyder smed. Ja, du tager fejl. Det betyder feberen. Feber er jo noget, man får en infektion eller en virus eller sådan noget. Jeg synes, det passer rigtig godt til dig, Mark. Hvis du gerne vil se et program, hvor man dyster om at vinde penge, eller rejse, eller biler, eller sådan noget, så ser du det forkerte program. Hva? For vi foretrækker præmier, hvor der er en affektionsværdi på spil. Det skal ikke bare være sjovt at vinde. Det skal også gøre ondt at tabe. Og det er noget, Nikolaj Stockholm kan tale mere om. Ja. For det allerførste program nogensinde, der satte han sin vielsesring på spil, og den blev vundet af Ruben Søltoft. Hvordan har det været? Synes I, det er noget at klappe af, eller hvad? Jamen, jeg vil faktisk gerne give Nikolaj ringen tilbage, fordi det har været en frygtelig uge. Ja, det har været fyldt med konflikt sammen med din tidligere hustru. Hvem er du? Og det ved du godt. Har du ikke set fjernsyn? Og... Altså, jeg vil også sige, jeg har sgu også haft en frygtelig uge, fordi at, jeg har sovet på sofaen, mens alt det har stået på. Sovet og sovet, det var svært at lukke et øje. Har det ikke det? Åh, flot. Men altså, der er jo også en præmie på højkant i den her uge. Mm-hmm. Og det der er ved den her præmie, det er, at det er en ting, de meget nødig vil undvære. Ja, og så kan man sige, så går det på tur, hvem det er, der skal tage en ting med, de slet ikke har lyst til at undvære. Ikke? Præcis. Ja. Det er Lina den her gang. Så Lina, hvad har du taget med, du ikke kan undvære? Ja, nu er jeg jo ikke gift. Nej. Så derfor tager din datter med. Og hvis jeg var, så ville jeg ikke bære denne præmie på mine fingre. Men det er en præmie, jeg meget nødig vil undvære, fordi jeg har bagt en kage. Og det er en rigtig flot kage. Og jeg har pyntet den, og jeg har skrevet mit navn på, så I ikke er i tvivl om, at det er mig, der skal vinde min kage. Hvad ligger jeg min hvilesesring i, og så bærer du en drømmekage? Nej, det er ikke en drømmekage, det er en chokoladekage. Nu vil jeg lige sige en enkelt, og det er ikke for at være panitten. Det ændrer alt. Lina, men jeg kigger på den kage, det er en stor kage, og altså, dine fingre er ikke det eneste sted, du kommer til at bære den, hvis du spiser det hele selv. Bare lige så du ved det. Jeg tager faktisk kun på min ring. Nej, er det rigtigt? Ja. Så skal vi næsten se det, efter du har spist den kage. Bare fordi jeg vinder den, behøver jeg vel ikke spise den? Det er selvfølgelig rigtigt. Du kan jo dele ud af den. Det er fuldstændig rigtigt. Det kunne jeg godt, og jeg er et generøst menneske, og det vil jeg selvfølgelig gøre. Især til dig, stormester. Ja, fordi hvis der er en ting, jeg har brug for, så er det flere kalorier. Det synes jeg, du er en slank og flot mand. Nå, for pokker. Jeg vil bare lige sige hurtigt.
Den der ting med at læfle for mig tidligt, det var noget, Christian Fuglendorf forsøgte sig med i det første program. Det virker som om, han er i dårlig humør den her uge, så bare fortsætter den vej, Lina Rafn. Ja. Jeg har lært det sidste program, at jeg skal bare ikke sige noget hele programmet, så vinder jeg. Og aftensbræne, det er Linas kage, som er, hvis nogen skulle have glemt det, en kage bagt af Lina Rafn. Vi har også en samlet stilling. Vinderen af hele sæsonen, alle 8 programmer, kan tage dette fine trofæ med hjem. Ej. Så det er altså, hvad vi kæmper om, når vi kigger tilbage, når vi når til det allersidste program den her sæson. Men hvad siger du, Mark Lefebvre? Skulle vi se at komme i gang? Gerne. Vi kan starte med en opgave, hvis det var noget. Det vil jeg gerne. Ja. Du kan prøve at se, hvad det går ud på her. Hej. Nej, det er en flight case. Åh nej, matematik. For helvede. Jeg forsvinder. På det tit. Hvad er der i kufferen? Det ved jeg ikke. Hvor skal det? Tiden starter nu. Er der koder på? Så jeg kan ikke åbne den. Kan man se ind? Hvad er det der for noget? Det er lidt af mysterium, det her. Men hvad er det egentlig for et mysterium, der er på spil, Mark? Vi har en kuffert. Der er noget inde i kufferten. Men der er også 2 kodelås på kufferten. Og en dejlig masse hints til, hvordan man får den her lås op. En af hintsene var blandt andet tavlen, vi ser her. Og nu siger du, det er et af de hints, vi har. Men faktisk er det jo en tavle med en lang række forskellige måder at gennemskue, hvad koden er. Spørgsmålet er så, var det noget, vores deltagere gennemskuede, Mark Lefebvre? Ja! Hvor ligger vi ud? Jeg synes, vi skal starte med Ruben Søltoft. Det er en isterning. Nej. Nødder? Nej. Lego? Det lyder bare bekendt. Hvad kan det være? Det er pebernød. Nej. Nej? Nej. Er det her noget med det? Okay, hvad? Okay. Hvad er det for en snikke? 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 Hvad er det for en snikke? Hvad lyder det som? En eller anden sød pige. Hvad er det for en snikke? Det skal jeg fortælle dig. Aldrig hørt før. Jeg har simpelthen aldrig hørt det. Hvad er det for noget at spørge om? Det var fuld af byg. Hvad er det for en snikke? Hvad skal jeg bruge det til? Hvor mange blå chokoladeknapper i skuffen? Adam, skal jeg kigge i en skuffe? Nul blå chokoladeknapper i alle 3 skuffer. Jeg tror, der er en kage. Var en kage? Var det en kage? Nej. Nej. Hvordan vil du normalt finde ud af, hvad der var i en kuffert? Åbne den! Jeg vil åbne den! Har du prøvet det? Ja, men jeg skal sige dig. Det kan man ikke. Hvorfor ikke? Ja, for det er fordi, der er... Nå! Hvad gik lige op for dig, søde ven? At jeg skulle være til badminton i dag. Jeg tror lige, at jeg går i skur. Ja, gør det. Hvad er der i?
melboller og kødboller. Tillykke. Der er noget om snækken. Men jeg vil sige, det vigtigste spørgsmål egentlig efter at se dig slås med det her, det er, hvad er det for en snække? Hvad er det for en snække? Hvad er en snække? Hvad tror du, en snække er? Jeg ved ikke, hvad en snække er. Jeg kunne lide din fortolkning. Det synes jeg var lidt skønt. Ja, det lyder som en sød pige. Hvad hedder en sød pige? Ja. Hvad er det for en snække? Det hørte du ikke om. Du er Ruben Søltoft. Alt for dig til at tænke på damer. Det ved vi jo godt. Det er, hvad det for en snække. Det er en frækker. Det kan jeg mærke lige nu. Det er det, det er. En snække er en båd. Det er en vikingskibstype. Nå, for helvede. Jeg troede, det var en fugl. Men prøv at høre, det er ikke det, der er afgørende. Det er slet ikke det, der er afgørende. Det, der er afgørende, det er, at det er et af de hint, vi har på tavlen her. Hvad er det for en snække? Og hvorfor det er et hint, Mark Lefebvre? Kan du forklare det? Det er fordi, at det er titlen på salme nummer 149 i den danske salmebog. Mm-hmm. Koden var... Altså 149. 149. Og der er så mange måder, man kan regne det ud på. C-I-L, det romertal. Wow. 100 plus 50 minus 1. Herover kvadratet på 12 er 144 plus 5 er 149. Der er masser af måder at løse det på den her tavle. Jeg var sproglig. Er det det, der også hedder voldelig i Jylland, eller hvad? For du ender med bare at pløje den her kuffert op. Jeg ved ikke, hvorfor jeg brokker mig over det. Du løser opgaven. Tillykke med det. Tak. Vis mig lige nogle deltagere, som også prøver kræfter med den udfordring. Jeg har lavet et lille mix. Du kan få både Fuglendorf, Lina Rafn fra Infernal og Jule Ølgaard i samme video. Den tager jeg. Så det vil gøre. Det er jo selvfølgelig nok noget, der skal lede mig hen på koden, men jeg kan også bare hente en hammer, right? Der er ikke nogen, der siger, at jeg ikke må det. Hvad står der i opgaven? Der står ikke noget som helst. Andet end... Hvad er der i kufferten? Tiden starter nu. Ses. Okay. Lige et øjeblik. Så vil vi regne med det der imens. Hvad er det for en hjem, der ikke har en boldsaks? Hvad skal jeg gøre? Skal I hjælpe mig med at brække en kuffert op? Jeg er jo ikke kriminel, ligesom du, Julie. Ligesom hvis du... Hvad er der i kufferten? Det er tiden vis. Ja. Hvorfor er det mig, der skal være kriminel? Taskmaster. Der er melboller og... Kødbolle-agtige ting. Med vold skal alt løses. Jeg er så bekymret for, at alle fire med vold skal alt løses. Du siger, hvad er det for et hjem, der ikke har en boldsaks, Julie? Hvad er det for en rede af cykeltyve, du er vokset op i? Jamen, jeg havde da brug for den der. Det er du godt klar over. Så det, jeg tænker, den ikke er. Ja, lige ud og kigge i køkkenskuffen efter boldsaks. Er der problemer, du har stødt på i løbet af dit liv, hvor vold har været den helt rigtige løsning, og den, man skrider direkte til, Lina? Lønforhandlingerne til det her program. Det er sjovt, jeg behøvede ikke slå nogen. Jeg bliver så skuffet, hvis der ikke er bare én deltager, der har løst opgaven ved hjælp af hovedet. Jeg vil vente om at sige, at jeg kan give dig et klip med en, hvor man tænker, der måske bare slet ikke er råstyrke til at åbne sådan en kuffert. Fair enough. Hvem fanden skal det være? Der er en kok med dister. Nej, vi må hellere åbne kufferten. Hvor mange blå chokoladeknapper er der i skuffen? I hvilken skuffe? Hvor mange gåder er der? Ah, det kommer jeg ikke til at vide. Godt. Videre. 7 plus 17. Det er... 24 plus 12, det er 32 plus 9, og så skal man dividere. Fuck. Hvad nu det lille A betyder? Fuck den tavle. Men 3, 4, 5,
16. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 33, 34, 44, 54, 100. Det er meget griner om fjernsyn, ikke? 46, 47. Er vi enige om, der ikke er flere blå her? Det falder nogen ned. Jo, fandme så. 149. Hold kæft. Hold kæft, det er det vildeste, jeg nogensinde har brugt det her. Jeg kan ikke lade mig selv over det her. Du har penge to. Hvad er der i kufferten? Det ved jeg godt. Hvad er det? Frosne mel og kødboller. Var der penge så? Hold kæft, mand. Kommer lige og redder hele dagen der, Nikolaj Stockholm. Hvor er jeg glad for det. Det er skægt, at du af alle ledetrådene vælger at gå i gang med, hvad jeg vil vurdere er den næstsværeste af dem, nemlig det lange regnestykke. Ja. Du kløjser den allerede fra starten. 7 gange 17 får du til 7 plus 17. Så allerede der er du nede af den helt forkerte sidevej. Det handler jo ikke om, hvorvidt man løste en af de op. Det handler om tiden, ikke? Det handler om, hvem der gjorde det hurtigst. Det er du fuldstændig ret i, Lina. Jeg er bare i gang med at belønne Nikolaj Stockholm med min respekt, fordi point bliver det ikke til så mange af. Okay, godt. Jamen, så er det i orden. Så... Åh, skatten. Mm, du er dygtig. Nå. Lad os høre dig stille, mand. Gerne. Der er 5 point til Christian Fuglendorf. Med sine 2 minutter og 57 sekunder. 4 point til Lina Rafn med 5 minutter og 24 sekunder. 3 point til Julie Ølgaard med 7 minutter og 54 sekunder. 2 point til Nikolaj Stockholm. Ja. På 9 minutter og 6 sekunder. Og på alle måder sidst, Ruben Søltoft med 18 minutter og 6 sekunder. Det er jo nemt nok at sidde og tælle chokoladeknapper, når man ikke ryster på fingrene, fordi man sidder og feder den inde i min varme Charlottenlund-villa. Men hvordan klarer man en opgave, hvor man får lov til at blive kastet udenfor i det kølige danske forår? Har du ikke sådan en opgave til os? Jeg har noget, der kunne lugte lidt deraf. Der er et løbebånd og noget udendørs, hvis det er det, vi er ude i. Ah, det er det, vi er ude i. Så gør vi det. Hej, Lina Rafn. Hvad så? Et løbebånd og en basketball. Ja. Ja. Og men sandt den også en opgave. Nej. Jo. Til mig? Ja. Optur. Hej, Ruben. Hej. Er det ikke en opgave til? En liter? Nå, for fanden. Ja, ja. Hold bolden. Der er mere. Hold bolden på løbebåndet i så lang tid som muligt. Det er ikke til at røre bolden eller løbebåndet. Ah. Man må ikke røre den. Altså, jeg må ikke røre den. Ja, du må ikke røre den. Men må noget andet røre den end mig? Ja, det tænker jeg da. Løbebåndet bliver startet om 2 minutter. Okay. Så her var min tanke. Så har man 2 minutter til at forberede sig, så starter vi løbebåndet, og derefter begynder tiden at tælle for alvor. 2 minutter. Det er jo tid nok til at bygge en eller anden form for aggregat, der kan holde bolden på båndet for en. Er det ikke rigtigt, Maglefebvre? For nogen? Ja, fordi man vil jo sige, at den dummeste løsning, man kunne komme på, ville vel være selv at skulle stå og holde bolden på båndet med et eller andet. Skal vi ikke bare se Lina Rafn? Jamen, jeg skal have min fisk med igen. Eller måske dem her. Aha. Ja, jeg ved sgu ikke, om det virker. Thank you.
Det er jo meditativt. Så skal du bare se her, Lina Rafn. Ja, tak. Må jeg få noget puder? Jeg har næste løver og noget værk. Tak. Den tror jeg ikke, der er nogen, der fucker op, den her. Det tror jeg faktisk ikke. Prøv at overveje, hvor nederen det ville være, hvis jeg gav op. Og det så viste sig, at der var en af de andre, der holdt ud længere end mig. Ja. Jeg synes, du skal hente dig en stol eller noget. Det er faktisk en god idé. Ikke? Det er helt perfekt. Ved du, hvad du kunne? Du kunne læse højt. Kan du ikke finde en bog? Jo. Den store hundebog. Okay. Ja, ja, ja. Jo, jo. Kan hunde lige hvidløg? Skal jeg ikke gætte? Jeg kender ikke selv svaret endnu. Jeg gætter altså nu. Nej. Det kan de godt. What? Ja. Ah. Hvorfor elsker hunde at løbe efter bolde? Gud, det vil jeg gerne vide. Hundens vilde forfædre havde et udpræget jagtinstinkt. Uden dette instinkt, jamen det havde de ikke kunne overleve. Det er jo klart. Hvorfor snuser hunde hinanden i bagdelen, det når de godt. Mødes? Det tror jeg godt, jeg ved. Eller, må jeg komme med et bud? Kom med et bud. Det er jo det der med, at de går og tisser for at markere deres territorie. Mm. Og så for at de kan genkende, om det er en hund, de kender, der har været der, så skal de... Og nu går del af produktionen hjem. Hej, hej. Vi ses i næste uge. Vi står her endnu. Jeg tilgiver jo aldrig mig selv. Nej, det kan jeg godt forstå. Hvis jeg giver op nu, og der så er en, der står her i en af kræften nede. Her er en, der er lidt længere. Den kan vi i hvert fald lige tage. Som det sidste så også. Jeg kan ikke mere. Fryser. Er I klar? Hvad gør du? Jamen, nu gider jeg ikke mere. Lina, vent. Hvad er der? Vent! Hvad er der? Jamen, jeg skal da være klar ved tiden. Nå. 3, 2, 1. Ses. Tak for en dejlig dag på arbejde. Tak fordi du er til, Lina. En time og 5 minutter. Med stædighed kommer man langt, ikke? Ja. Forhåbentlig. Der er masser af ting, man ikke kan opnå, hvis man ikke også har noget stædighed. Og det er, hvad du udviser her. Man kan jo ikke se, hvor koldt det er på de her billeder, men man kan se... Meget koldt. Jamen, Mark, han har tæppe og hue og luffer og varme sko og så videre, og han fryser. Og du står der med bare næver, for du tænker, de der 2 minutter, skal jeg ikke bruge dem på at have luffer på. Det skal jeg ikke. Det er fjollet, synes jeg, i det her vejr. Jeg tog ingen chancer, vel? Nej, det gjorde du ikke. Nej. Det her, det var bogstaveligt talt så langt, du kunne holde ud. Ja. 1 time. Jeg kunne ikke mærke mine fødder. Det var virkelig, virkelig koldt. Der må der være nogen, der har fundet på en snedigere løsning, end at stå og holde bolden selv. Der er en dejlig video her med både Fuglendorf, Stockholm og Ruben. Det var ikke gennemtænkt. Det går godt. Ja, her kan vi jo godt komme til at stå i nogle år, når man er så skidesmart som mig. Jamen, det var lidt nemmere end først lige beregnet. Vi holder ikke for evigt. Jeg var irriteret. Kan du flere tricks? Jeg kan rigtig mange tricks. Jeg tror, vi er mange, der gerne vil se dem. Det må I gerne. Den kan jo bare stå, indtil der ikke er mere strøm. Åh nej, det kommer nok ikke lige til at ske. Nå, men så går man bare til at stå for evigt. Jeg har lavet en evighedsmaskine. Jeg har ikke mere kraft, dog. Lad os gå ind og fylde lidt på. Ja.
Nej. Det er meget sødt, at du lige skifter spor og siger, at du er okay efter at sidde der klappet af, at han slår så hårdt på bolden. Og jeg kan godt forstå dig, fordi det her det var tre bud, som umiddelbart ser ud, som om de ringer end dit, Lina. Så hvis du føler dig som en dårlig menneske ved at sidde og grine og klappe en lille smule af, at Ruben han slår sig lige nu, så bare rolig, jeg er et værre menneske end dig. Må jeg se det igen? Jeg har det faktisk klar hvis du, i slow motion. Det vil jeg se. Den står lige der. Gjorde det godt? Ja, det gjorde det. Ja, det gjorde det. Det var godt, jeg havde hjelm på. Ja. Jamen, den dækker jo ikke den del af ansigtet, du slår dig på her. Nej. Det mislykkedes muligvis en lille smule for jer tre, men vi har jo stadigvæk en deltager tilbage. Vi har ikke set den femte og sidste løsning endnu. Det er en markant anderledes løsning. Det er nemmere faktisk, fordi vi har billeder fra så sent som i dag. Wow! Det vil sige, at bolden sidder okay. Stadigvæk på løbebåndet. Ja. Ja. Og det er godt lavet. Mark, du vil gerne sige noget. Der er måske lidt mere til den her sandhed, end hvad først antaget. Så lige prøve at se, hvordan hun... Hold bolden på løbebåndet i så lang tid som muligt. Det er ikke tilladt at røre bolden eller løbebåndet. Løbebåndet bliver start om 2 minutter. Det er ikke tilladt at røre bolden eller løbebåndet. Det er ikke tilladt at røre bolden eller løbebåndet. Det er ikke tilladt at røre bolden eller løbebåndet. Det er ikke tilladt at røre bolden eller løbebåndet. Jeg er ret sikker på, at grunden til, at jeg gjorde det, fordi jeg tolkede den, at den skulle ikke der så lang tid som muligt, efter det var startet, og man ikke måtte røre den, når det var startet. Så jeg tror, det er derfor, jeg gjorde det. Det var faktisk ikke for os nu. Der står bare, at du ikke må røre ved bolden eller løbebåndet, og jeg vil sige, nu målte jeg ikke efter, men her er hurtig sjusning. Julie rørte super meget ved både bold og løbebåndet. Ja, ja, løbebåndet var ikke tændt. Hvis du har haft en hjelm på, det er balanceret den. Vi har målt 4 deltagere, og en, der rørte ved bolden. Lad mig få nogle point. 5 point til Lina Rafn med en time. Ja. Og 5 minutter. 4 point til Nora i Stockholm med 8 minutter og 32 sekunder. Var det mig? Ja. 3 point til Christian Fugledorf med 6 minutter og 3 sekunder. 2 point til Ruben Søltoft med 3 minutter og 33 sekunder og et ødelagt ansigt. Og 0 point til Julie, fordi hun er diskvalificeret. Ja. Tak for det. Prøv at høre. Vi har en foreløbig stilling, ikke? Jo. Det kan ja. Hvem er i spidsen? Jamen, det er Lina Rafn. Bravo! Ved du hvad, vi har haft et par af de der opgaver, hvor man kan måle sig til, hvem det er, der har vundet. Hvad med en kreaopgave? Dem har jeg lavet på stykker af, kan jeg huske. En kreaopgave. Vi har noget med karikaturer. Den tager vi. Det er også det, der står i manus, så lad os gøre det. Fedt. Hej. Hallo. Hej. Hvorfor er der lukket? Ja. Det vil tiden jo vise. Nej, Nicolaj. Okay. Du har så mange lækre ting til mig, du. Ja, ja. Forkæler dig. Skal jeg tegne den nøgne menneske? Ja! Eller, det var ikke sådan et... Okay. Lav den bedste karikaturtegning af personen bag forhænget. Det der er forhæng. Du må ikke se på personen. Personen må kun sige ja eller nej. Du får et bonuspoint, hvis du kan finde frem til personens fulde navn. Så det er måske en, der er berømt.
Tror du det? Du har 10 minutter. Og den starter. Ja, man skal altså tegne en person, som man ikke kan se. Og det skal være en karikaturtegning, men i det mindste, så kan man jo stille nogle spørgsmål, ikke? Jo. Der er alt muligt, der er rart at vide. Ansigtstræk. Tøj. Størrelsen på ansigtstrækene. Ja. Generelt ting, man bruger ret meget i karikaturtegninger. Ja, og så kan man også spørge lidt til navnet, hvis man kan finde ud af at gøre det på en ja-nej-måde, ikke? Ja, hvis man kan finde ud af det, ja. Ja, okay. Ja. Men skal vi ikke starte med tegneriet? Gerne. Jeg har smidt dem alle sammen i en skønt lang video. Dejligt. Så værsgo. Tiden starter nu. Hej. Nå, nej, de må ikke sige hej. Står der nogen derinde? Står der nogen inde bag forhængen? Ja. Okay. Hej. Du kan bare sige nej. Ja. Er du vant til at få spørgsmål ind igennem et forhæng? Ja. Er du en mand? Nej. Okay, har du langt hår? Nej. Har du kort hår? Ja. Er du lyshåret? Nej. Mørkhåret? Ja. Er det sådan noget plyshår? Nej. Har du krep? Nej. okay. Er du skaldet? Nej. Hvor er du? Er du fra Randers? Nej. Nej. Er du model? Nej. Okay. Altså, kunne du godt have været model? Ja. Okay, jeg begynder at tegne, Mark. Kan du mærke det? Jeg kan se det. Det er 2B. Okay. Personlige træk. Har hun et lidt større hoved? Nej. Nej, okay. Det har hun så også fået i min fortælling. Har du en stor næse? Nej. Har du en lille næse? Nej. Har du en mellem næse? Ja. Ja, der var den godt. Almindelige ører? Du sagde som ja. Har du begge dine arme? Ja. Har du begge dine ben? Ja. Du er høj. Jeg kan se, jeg må ikke kigge på dig, men der står ikke noget om, jeg ikke må mærke dig. Vil du have noget imod, hvis jeg lige mærkede dit ansigt? Er det dit ansigt? Hvad er det, der foregår? Har vi været på date sammen? Nej. Har du kjole på? Nej. Det har du lige fået. Har du så tøj på lige nu? Ja. Jamen, det skal man da lige vide. Ja. Så dækker jeg lige til på tegningen igen. Sådan der. Så har vi dejlige tøj på. Sådan der. Har du sko på? Ja. Har du kondisko på? Nej. Har du støvler på? Nej. Har du ballerinasko på? Nej. Ridestøvler? Nej. Træsko? Nej. Har du krummerstøvler på? Nej. Nej. Jeg har da sagt alle sko. Snesko? Nej. Findes der flere sko? Ja. I får udnyttet jeres ja-nej-spørgsmål, det gør I. Julie og Nicolaj, ja. I brugte rigtig meget tid på det der fodtøj. Ja. Og du får gættet på så mange forskellige typer fodbeklædning, at du når til snesko. Ja. Var der nogen af jer, der gennemskuede? Var der nogen af jer, der fik et ja? Nej. Og du sagde, er der flere slags sko? Og så siger hun, ja. Ja, det var genialt. Det måtte jeg, altså så. Mark Lefebvre, vil du beskrive hans fodtøj? Laksko. Det er en laksko! Var der nogen af jer, der spurgte til laksko? Klipklapper, for heller ikke, vi var ude. Vi var heller ikke forbi klipklapper. Det er sneet udenfor. Jeg forventer sgu da ikke, at folk tager laksko på i snevejr. Nå ja, men det havde vores model altså valgt at gøre. Jeg havde lyst til at sige hun, men det skal vi vel ikke afsløre nu, fordi allerførst vil jeg gerne lige se tegningerne.
Inden du lige ser tegningerne, så synes jeg faktisk, du skal have lov, så har du bedre bedømme grundlag. Så se vores model. Ja, ja. Nej, hvor spændende. Ja. Ja, ja, ja. Flot, pige. Lad os se tegningen. Hold nu. Ej, for helvede. Nej, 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 nej. Nikolaj Stockholm, for fanden. Ja. Nikolaj, du har jo ikke tegnet en kvinde, der har beskrevet sig selv. Nej. Det der, det er jo en tegning af dig, som du tror, du vil se ud som italiener. Ja. Og så har du tænkt i sidste øjeblik, vent lige lidt, bryster og læbestift. Det er det. Jeg synes, det er værd at fremhæve, at samtlige tegninger er tegnet af voksne mennesker. Ja. Det kunne vi måske godt lige nævne. Altså, da I lige havde den splitskærm, der kunne jeg sgu ikke se, hvad der var været der. Det må jeg sgu indrømme. Det var en til en. Hvad er højre, hvad er venstre? Ja, det er du ret i. Så god var den. Med brillestyrker. 5 point. Værsgo. Skulle vi ikke lige kigge på Julius en gang? Julie, for fan. Den er pæn. Vil du være, du og jeg, vi bliver ikke venner, inden det her program er slut, for du bliver ikke glad for, hvad jeg har at sige. Altså, du får at vide, der står én person bag ved et forhæng. Du tegner halvanden og en hund. Det er det, du gør. Jeg tænkte, at så kunne, det var ensomt at stå der, så kunne hun få nogle venner. Så digtede du lige et barn og en hund med samme lejlighed. Og så lægger jeg mærke til en ting. Det virker som om, Christian Fuglendorf, du springer direkte fra, kunne du have været model, og svaret ja, til at tænke, say no more, jeg tegner en lækker kvinde. Og men du gør det godt. Men han har ramt hovedet den rigtige vej. Prøv at høre, skal vi ikke lige tage nogle hurtige point bare på tegningerne? Det kunne vi godt lige klare, ikke? Det er helt op til dig. Christian får 5 point. Det synes jeg faktisk er rigtig fint, og også rigtig forsinket. Jeg synes, der er så mange rigtige detaljer med Nikolajs, at jeg giver ham 4. Så skal Lina have 3. Ruben får 2 point. Og Julie, halvanden kvinde og en hund, 4 hjerter, det er 1 point. Sådan der. Jeg begynder at føle mig for fuld. Jeg siger det bare. Okay. Men der var en ekstra opgave for et point. For at gennemskue, hvad vores models fulde navn er. Ja. Tror du, de klarer det godt? Jeg aner det ikke, men jeg kan ikke forestille mig det. Ja, du kan selv se. Hedder du Lisbeth? Nej. Hedder du Jonna? Nej. Er det et gammeldags navn, du har? Ja. Hedder du Agnes? Nej. Starter du med A? Nej. Starter du med B? Ja. Gertrud? Nej. Josefine? Nej. Josefine? Josse? Nej. Mort? Nej. Er det næste bogstav A? Nej. Er det næste bogstav E? Ja. Berit? Ja. Okay! Så langt, så godt! Stav det lige for. Stav det! B. E. R. 20 sekunder. Berit. Ja. Og dit efternavn, stav det. 20 sekunder. 1 sekund. Kom nu! Tiden er gået. Ja. Rasmussen. Nej. Mit bud er Pia. Mark, kan du ikke lige gå ind og kigge på hende? Jo. Hun må kun svare ja eller nej. Ved du, kan du ikke lige gå hen til Ole, der står derovre bag kameraet, og lige spørge, hvad hun hedder? Nå, det er flot. Ja, så ved jeg det. Hvad hedder hun? Og så til en anden gang, hvis man er med i sådan noget, dig bag forhænget, så tager man lige et par almindelige sko på, så vi ligesom indsnæver lidt hurtigere end ellers. Okay. Godt. Nej, du må ikke se andet end jer, nej. Der er et andet sted, der står, jeg ikke må spørge Ole fra produktionen om, hvad er hun hedder? Birte Kamara. Okay. Hedder du Birte Kamara? Ja. Ja, det var en måde at gøre det på, og ved du hvad, det er inden for stregerne, nu vi snakker om at male. Så det er et point til Fuglendorf, for det var det rigtige navn, ikke? Birte Kamara. Ja, det gør han. Marco Feber, er der nogle af de andre 3 deltagere, som havde det fulde navn? Ja, nå, fulde, nej, men Berit dog. Ja. Men det var det fulde navn. Jeg er ked af det, det giver ikke point. Det gør det altså ikke. Et point til Fuglendorf. Og med det ekstra point til Fuglendorf, så synes jeg, vi skal have en forløbig stilling. Jamen, det er Fuglendorf i front. Han fører med 2 point foran Lina Rafn. Ja.
Vi har en opgave til. Men spørgsmålet er, hvad det er for en udfordring? Der er lidt at vælge imellem. Jeg har en med æg blandt andet, og det er en af mine favoritter. Jeg elsker æg. Vi tager den. Nu kan man håbe, at jeg skal tegne noget, for jeg tegner faktisk utrolig godt. Vidste du det? Det var jeg klar over. Nej, jeg lyver også. På dit æg? Nej, få. På dit æg? Jeg starter lige med at læse rigtigt. Vi klipper i det. Få dette æg så højt op som muligt. Vinderen er den, der får sit æg højest. Ægget må ikke gå i stykker. Du må kun bruge remedierne på bordet. Du har 20 minutter. Jeg kan da muligt være den eneste, der nogle gange ligger søvnløs og tænker, kan vide, hvor højt op et kendt menneske kan få et æg. Og det er derfor, jeg har skrevet den her udfordring i hvert fald. Lad os se den første af deltagerne. Meget gerne. Du kan jo vælge frit, men jeg vil foretrække, om du tog Stockholm. Så tager jeg Stockholm. Så lad os starte med Stockholm. Det er da godt tænkt. Af gode gamle stokkefar. Gode gamle stokkefar. Jeg kan ikke forestille mig, at man skulle gøre det her på nogen som helst anden måde. Hvad skal tiden? 1 minut, 30 sekunder. Sekunder. 3, 2, 1. Hvad skete der? Ægget gaber. Jamen, jeg kan da godt måle æggets højde, men det er jo gået i stykker. Det... Ja, nej, sådan er det. Stockholm, du er så rutineret med at bygge det der korthus. Det har du prøvet før. Du har bygget et korthus før, ikke? Ja, jo. Men hvor tit du byggede et korthus, så tænkt, jeg tror godt, det kunne bære et æg. Der kan sgu godt ligge noget brunch i toppen af det korthus der. Det kunne jo ikke brunche det i det her tilfælde. Alligevel så står du og siger, jeg kan simpelthen ikke forestille mig, man kan løse det her på en anden måde. Jamen prøv, men det var fordi, at der var jo, så vidt jeg husker, så var der, der var sådan noget lille karton, og så var der sakse. Og det var det, der var. Eller en saks. Og det var det, der var. Okay. Også nogle tusser, ikke? Jo, tusser, men der tegnede de på ægget lige for at sige, værsgo, velkommen til, hygge. En af reglerne var jo, at for alt i verden må ægget ikke gå i stykker. Nej. Og det betyder desværre, Nicolaj Stockholm, allerede nu må du forberede dig på 0 point. Ved du hvad? Det er fint for mig. Jamen, det er sådan, det er. Nå. Godt at være her. Nu skal vi se dig. Kan jeg se, Julie? Ja, det vil jeg gerne. Jeg følte, jeg klarede det gerne, men jeg husker åbenbart ting, der ikke er sket. Hvor lang tid skal ægget være højt op? Står der noget om det? Nej. Så er der vel ingen regler. Okay, så synes jeg lige, at du skal tage dit målbånd og strække det så langt ud, som du overhovedet kan. Det er ikke gået i stykker, før du har målt det. Det går faktisk i stykker bagefter. Fyrer du det op i loftet, eller hvad? Ja. Men det går ikke. Men okay, det der sker, nu laver vi en aftale. Hvis jeg kaster for højt, og det rammer loftet, så går det i stykker, så er jeg tabt. Nå. Okay? Ja. Men hvis jeg ikke kaster højt, og det bare ligesom lander deroppe, ja, så er jeg vundet. Nu bliver det godt. Og det, måske det kommer på dine sko. Hvor jeg kan bygge et lille skjold. Så skjold om dine sko. Du skal ikke sige, at jeg ikke tager mig af dig, Rillemark. Og Lasse, det må også give lidt ekstra bonuspoint. Jeg lige er omsorgsfuld der og passer på. Okay, nu gør vi sko. Ja. Okay. Jeg synes, at den er løst. Bum. Tak for det. Okay. Ja. Nej. Det er som at høre Hitler i marts 45 sige, jeg synes, den er vundet. Nu synes jeg
lige, vi skal... Du kan ikke bare sige, jeg synes, den er løst. Med Hitler. Kun på et plan, Julie. På et plan alene. I at du tager fejl. Den er ikke løst. Formuleringen lød, for dette æg så højt op som muligt. Bravo. Vinderen er den, der får sit æg højst op. Det har du gennemskuet. Ægget må ikke gå i stykker. Der står ikke med mindre, det er efter det er blevet kastet op i luften. Og du har afskærmet Mark Lefebvre's sko. Det gør du da. Det gør du da ikke. Det står heller ikke i udlandet. Der står heller ikke, det må aldrig nogensinde gå i stykker. Det er faktisk præcis det, der gør. Ja, der står ordet, at det ikke må gå i stykker. Undskyld, Mark, men du bakker mig op. Ikke? Se opgaven. Ja, du må godt se, hvordan opgaven er formuleret. Du siger, det gør vi, Julie, og så begynder du at måle. Ikke? For så din udsendelse, han er på min side. Hey, jeg må ikke gå i stykker. Nej, jeg er ikke med dig. Det var du da der. Ej, det var du ude på opgaven. Lad os se, hvis hun angriber, så skal jeg lige bede om lige. Og det betyder desværre, at du er i samme båd som Nikolaj Stockholm. Jeg vil gerne være i båd med Nikolaj, men jeg synes stadig ikke, at det... Og ved du, hvad den båd hed? Den hedder Vinderbåd. Den båd hedder... Snække! Snække! Ja! Den hedder det gode skib SS 0 point. Det er, hvad den hedder. Vi har stadigvæk tre deltagere. Det er sådan en film, jeg gerne vil se. Hvem skal vi se nu? Jeg har Christian Fuglendorf, hvis du har lyst til det. Ja, jeg har altid lyst til Christian Fuglendorf. Har jeg faktisk også. Hvorfor tusser? Det forstår jeg ikke. Okay. Du må kun bruge remedier på bordet. Hvad er remedier også? Ja, okay. Du har 12 minutter tilbage. 12 minutter? Ja. 9 minutter. Og jeg kan ikke. Det var de hurtigste 3 minutter, jeg har oplevet i mit liv. Tiden går jo hurtigt, når man har det sjovt. Jeg har det ikke specielt sjovt. Men... Hvad laver du? Jeg ved det ikke. Okay. Fem minutter tilbage. På bordet. Giv mig lidt øjeblik. Hvad er det for et bord, vi snakker om? Jeg har et andet bord. Ti. Så bliver det bedre. Sådan skal du. Det er ikke så smukt. Du har stadig Carina og børnene. Ja. Ja, det er jo en indtil videre meget imponerende højde. Og ægget, det er helt, da du afslutter opgaven. Det er slet ikke dårligt gået. Formuleringen siger, at du må bruge remedierne på bordet. Og da du så siger, der står ikke hvilket bord, så henter du lysestagen fra et andet bord. Hvilket ville være fair nok, hvis det var alt, du brugte. Men du bruger remedier fra to forskellige borde, Christian Fuglendorf. Et bord. Det har du nok ret i. Det skal vi ikke diskutere, kan jeg godt mærke. Fair nok, fordi... Jeg ligger mig flat ned. Den ene tager det lige der. Au, au. Hvis du ligger der flat ned, kommer ægget aldrig højt nok op. Det kan jeg fortælle dig. Det betyder desværre, at den tredje ud af tre mulige deltagere ikke har løst opgaven, Mark Lefebvre. Jeg har ikke set et æg komme højt op ved hjælp af remedier fra bordet endnu. Hvem skal vi se nu? Noget, jeg har glædet mig rigtig meget til. Og jeg vil, inden jeg afspiller det, sige, man må jo normalt ikke grine, når folk kommer til skade, medmindre det er Ruben Søltoft. Okay, så du er stille, men... Ja! Jeg vurderer, det er sådan et par millimeter. Da! Mit ben! Mark! Noget, du har målt? Ja, det er noget par millimeter op. Et par millimeter? Ja, jeg målt for bordet. Nå. Det gik også i stykker.
Okay. Nu er jeg. Ja. Vi røg jo... vi røg jo på skadestuen. Faktisk, røg på skadestuen, det var det, I gjorde. Ja. Det er nemlig det. Ja. Og der sidder I og venter, og så får I lov til at se en læge. Og lægen synes åbenbart også, det er sjovt at se på det der. Og så bliver der kigget på skinnende ben for at se, om der er nogen brud. Det er der heldigvis ikke, så vidt jeg forstået. Nej. Nej, der er ikke nogen brud. Hvor lang tid havde du ondt i benet? 14 dage kunne jeg ikke rigtig gå. Men i det mindste, Ruben Søltoft, så var det ikke det værd. Nej. Ej. Min selvtillid knækkede, ikke? Men ellers så... Ja, det gjorde ægget også. Den sidder også i skinnebenen. Ja, det er altså... Prøv at høre. Indtil videre, så er det altså fire af jer. Og jeg er ked af, at det skal gøre ondt, og jeg er ked af, at vi skal skændes om det, men der er fire af jer, der ikke har løst opgaven. Der er kun én tilbage, der muligvis ville kunne få point i den her udfordring. Og det er Mark Lefebvre. Det ligner Raffen fra Inferno. Det er det. Ja. Nu kan ægget ikke komme højere. Vil du låne mål? Med mindre jeg skal gå udenfor, selvfølgelig, så kan jeg få det højere op. Jeg er nødt til at se, hvad jeg kan gøre. Der er jo en trappe her. Så kommer jeg jo højere op. Se, allerede her er vi jo højere op. Nu er det højere op end før, for eksempel. Og jeg kan tage en stol og stille mig op på, så kan jeg få det helt op til det her loft. Få dette æg så højt op som muligt. Vinderen er den, der får sit æg højst. Punktum. Ægget må ikke gå i stykker. Du må kun bruge remedierne på bordet. Du har 20 minutter, tiden starter nu. Der står ikke noget som helst om etageadskillelser. Det er lige ved, at jeg kan få det højere op, hvis jeg rækker det ud af vinduet. Nu skal du måle. Jeg kan ikke komme højere på tårnet det her. Hvor højt er det? Øjeblik, jeg skal lige læse. 10 meter 90. Grunden til, at vi måler fra jorden i det her tilfælde, sådan som jeg forstår det, Mark, så skyldes det, at hun stikker ægget ud af vinduet, og det etablerer en ny bundlinje, man arbejder fra. Ikke? Så næsten 11 meter. Ja. Ja. Jeg kan fortælle dig, at dit næstsidste forsøg, hvor du tager ægget med op ad trappen, havde sikkert dig en førsteplads. Det første forsøg, hvor du holder ægget oppe under loftet, havde sikkert dig en førsteplads. Du kunne faktisk have sikkert dig en førsteplads ved bare at lade ægget ligge på bordet. Ja. Ej, hvor har jeg det bare fedt med den sejr nu, Lasse Remmer. Ja, men prøv at høre. Det er stadig imponerende, og det får du oven i din førsteplads. Og den eneste, der i øvrigt høster point i den her udfordring. 5 point til Lina Rafn. Ja. Jamen altså, hvis det er... Jeg giver en lille dans hver gang, jeg får 5 point. Prøv at høre, hvis det er den dans, man får for 5 point, så håber jeg da, at du fører i den samlede stilling. Bare vent. Jamen, dog! Med 7 point op og danse. Hvis det ikke var, fordi jeg havde sådan en kort kjole på, så havde jeg twerket, men jeg tænker, at det skal jeg lade være med. Prøv at høre. Du har gjort en brav indsats indtil videre. Den endelige stilling, den kender vi imidlertid først efter den allersidste udfordring, og som altid, så kommer den til at foregå lige her på scenen, og det sker lige nu. Vi er ikke helt klar til at fejre Lina Rafn som programmets vinder, så hun kan tage sin egen kage med hjem. Yeah. Nej, vi har en enkelt udfordring tilbage, og den er vi klar til lige her. Vi skal bare lige vide, hvad er reglerne? Jamen, jeg forestiller mig egentlig, at vi skal have chokoladeknaps eksperten Nikolaj Stockholm til at læse den op. Så, værsgo. Ja, tak. Put flest mulige blå chokoladeknapper i den tomme skål. Alle chokoladeknapper i en anden farve vil give minuspoint i den samlede score. Bokse... Jeg spiller ikke så tit spil. Boksehandskerne skal forblive på under hele opgaven. I har 100 sekunder. Tak skal du have, Nikolaj Stockholm. Mark Lefebvre, vil du lige opvise reglerne for vores udtale? Jeg tror hun bare, det er bedst for den. I er alle sammen iført boksehandsker. I har lige om lidt 100 sekunder til at få så mange blå chokoladeknapper over i den tomme skål. De giver point, hvis I får en chokoladeknap af anden farve. At det er et minuspoint. Det er, hvor mange, der er tilbage i skolen, når tiden er gået. Og jeg har 100 sekunder. Tiden, den starter nu. Ja.
teknikker. Lad os se, hvor mange det kunne blive til. Pugledorf havde en original løsning herover. Må jeg se, hvordan du arbejder med dine boksehandsker engang? Kan du vise det til kameraet? Jeg startede med at skære hul i dem, så jeg kunne få min hånd ud. Jamen, der er hul i dem, det er rigtigt nok. Hvor havde du den fra? Jeg havde den i baglommen. Hvorfor det? Det var jo altid, jeg er fra Amager, det er altid godt at have den. Mark Favor, du har fået talt de blå chokoladebestiller. Du ved, hvordan pointene skal fordeles. Lad os høre. Jamen, nede ved Christian Fuglendorf har vi en sejrsherre. 49 blå chokoladeknapper. Så var der egentlig ved dig, Stockholm, 13, men også lige en brun slyngel, der trækker ned med et enkelt, så du er nede på 12. Må jeg lov til at sige mange tak. Ruben Søltoft. Ja, tak. 33. Vidunderligt. Wow. Ja. Ja, tak. Og søde Julie Ølgaard. 30 rent. Jamen, så har vi jo resultat. Pointene her til sidst fordeler sig sådan her. Christian Fuglendorf får 5 point. Ruben Søltoft får 4, Julie Ølgaard får 3 point, 2 point til Lina Rafn og 1 point til Stokkefar. Sådan der. Magne Feber, hvad betyder det for den endelige stilling? Ja, yeah. Den er jo lidt besvindelig, fordi det står uafgjort. For mellem pokker. Christian Fuglendorf og Lina Rafn. Her hvad vi gør. Vi har en tiebreaker-regel, og tiebreaker-reglen er, at i tilfælde af uafgjort efter alle udfordringer, så er programmets vinder den, der har flest førstepladser. Lina Rafn, du vandt bold på løbebånd, og du vandt få ægget højst op. Christian Fuglendorf vandt kuffertmysteriet, karikaturudfordringen og chokoladepastilleudfordringen. Aftens vinder, Christian Fuglendorf. Aftens vinder. Christian Fuglendorf snupper simpelthen sejren lige på stregen for næsen af Lina Rafn, der havde håbet på at tage sin egen grædepandekage hjem. Det var resultatet af aftens program. Hvem vinder hele sæsonen? Du er nødt til at se med hver eneste uge. Halløj, hør det for en snik. Og husk så lige, svaret er altid 149. Altid. Tak for i aften.